Hej. I dagens anledning så vil jeg gerne fortælle om et af de dejligste mennesker på jorden. Han er sådan helt igennem rar og skør. Og han er et menneske, som jeg bliver rigtig varm indeni at tænke på. Og nogle gange så tænker jeg, at jeg må være et af de heldigste mennesker. For faktisk så er den mand, jeg snakker om, det er min far. Hvert forår, når solen begynder at lyse på Danmark igen, efter en mørk og kold vinter, tildækker min far den brune jord med liv og farver. Og min far, han elsker stilheden. Sommetider tager han ud på havet med sin fiskestang og sidder og kigger ud over vandet og tænker store tanker, samtidig med, at han fanger de store fisk. Og min far er en klog mand. Han ved alt muligt om politik, om verden og om, hvad der skete for mange 100 år siden. Min far, han kender alle mulige mennesker. Han er altid åben og imødekommende og snakker med alle, han kommer i nærheden af. Faktisk, så snakker han med så mange, at han også snakker med hundene. Min far, han er også fjollet. Han danser på sådan en skør måde. Og så vinder han altid, når vi slås for sjov, fordi han kan lave huk-huk.